Hej alle sammen og velkommen til endnu en video. Den her video er lidt speciel, fordi det nemlig i dag er 10 år siden, at YouTube begyndte. Ved den anledning, der har jeg valgt at skrive en tale, og den tale har jeg fået en række af mine forskellige YouTube-kollegaer til at fremføre. Det er klippet sammen, og det vil jeg simpelthen vise til jer lige nu. Det er i dag 10 år siden, at YouTube-eventyret begyndte. Et eventyr, som skulle vise sig at blive en stor global succes. Et socialt medie. Et socialt medie. Egne sociale medier. Hvor man kunne broadcaste sig selv. Var blevet skabt. Men intet eventyr. Uden nogle karakterer. Både store. Internationale. Såvel. Som danske. YouTube-kanaler. Var blevet skabt. Den i dag. Skal vi huske. Og ære. Og takke dem, som fortjener at æres. Det gælder både seere og de forskellige YouTubere, som gang på gang sørger for, at YouTube kan fortsætte. Og så skal vi også takke grundlæggerne bag YouTube. Steve Chen. Chad Hurley. Jarvik Karim. Uden disse tre mennesker var YouTube slet ikke en realitet. Tak til den internationale og danske afdeling af YouTube. Også en stor tak til de følgende, som har medvirket i denne video. Blåbær i Kai, Lukas Nielsen, Ristede Tog, Hallengren Emil, Vendt K, Robin Kaja, Raffen Danmark, Woody, PPDDO4G'er, Robin Samse, Sofie Nicodesso. Tak for de 10 gode år. Lad os håbe, at de næste 10 år bliver lige så gode. Måske endda bedre. Tillykke med fødselsdagen, YouTube. Tillykke med de 10 år. Det var simpelthen den tale. Den her video har taget utrolig lang tid at planlægge. Der har været rigtig, rigtig mange overvejelser indover. Der har været meget klippearbejde. Der har været rigtig meget af det hele. Så hvis I kunne lide den her video, og hvis I kunne lide den her tale, må I meget gerne dele den med jeres venner. Giv den et like. Det vil jeg blive rigtig glad for, og I er selvfølgelig også velkommen til at kommentere på videoen, hvis I har lyst til det. Derudover så synes jeg også, at jeg skylder en stor tak til alle de YouTubere, som har været med i den her video. Jeg er super glad og super taknemmelig for, at I har givet dig medvirket. Og det vil være et link til alle de YouTubere, som har medvirket. Alle deres kanaler vil der være links til i beskrivelsen. Så hvis I ikke kender dem, så synes jeg da bestemt, I skal tjekke dem ud. Men det var egentlig den video. Jeg håber, I nød den. Vi ses i en anden video. Hej hej. Tillykke med fødselsdagen, YouTube. Du er for vild.